Det her er Næstved Boldklubs nye stjerneskud. 18-årige Andreas Lissau, som mange Næstved-fans for bare få måneder siden ikke anede, hvem var. Jeg er blevet kastet lidt ind i vinterfasen, hvor jeg kom ind og trænede mere. Og det lå ikke lige frem i kortene, at han skulle spille sig så hurtigt ind i startelveren. Klubbens målsætning, det var, at jeg stille og roligt skulle komme ind og træne med og vende mig til det seniorfodbold. Men det er gået rigtig godt, og jeg har fået chancen. Ja, for det er nemlig gået rigtig godt for den unge angriber. 2 gange har Andreas Lissau haft sidste fod på bolden. Det første mål blev scoret, da Næstved for 2 uger siden vandt udekampen mod Blokhus. Og søndag blev han så matchvinder mod Roskilde. Det er super fedt at kunne hjælpe holdet. Men overgangen fra yndlingespiller til seniorfodbold i Danmarks anden bedste række har været en stor omvæltning. Det har været en kæmpe omvæltning, specielt med fysikken, og det er stadig noget, jeg skal vende mig til. Men den målfarlige angriber spås en lovende fremtid i klubben. Selvom han er yndlingsspiller, så har han jo vist et fantastisk niveau her i foråret. Og helt sikkert en mand, som kan og får den tillid, en angriber skal have, specielt i hans alder, så slår han også til.